Fritz Syberg blev født i Faaborg den 28. juli 1862. Da Fritz var 2 år gammel, døde hans far i en arbejdsulykke, en hændelse, der prægede resten af hans barndom. Moderen var gravid med Fritz Sybergs lillesøster, som blev født kort tid efter ulykken. Moderen overlevede ved at sy tøj for folk og ved hjælp af familie og godhjertede mennesker. Fritz Syberg måtte ud at tjene ved siden af sin skolegang allerede som 9-årig, og selvom moderen kæmpede bravt for at brødføde sig selv og de 2 børn, måtte hun til sidst flytte på fattiggården, hvor hun døde. 14 år gammel kom Fritz Syberg i lære hos malermester Portier i Faaborg. På teknisk skole fik han undervisning af byens store maler, dekorationsmaler Sørg Hansen, som kunne se Fritz Sybergs talent for at tegne og male. Inden Fritz Sybergs læretid var omme, spurgte Sørg Hansen, om han ville arbejde hos ham i mesterhuset. Dette blev et vendepunkt i Fritz Sybergs liv. Med arbejdet i mesterhuset fik en unge mand et andet hjem. Sørg Hansen lod lærlinge og svende indgå i hjemmet på lige fod med husets 4 børn. Man sang, læste og diskuterede, og Fritz Syberg blev gode venner med sønnen Peter Hansen og senere forlovet med datteren Anna Hansen. Syberg arbejdede i sommerhalvårene for Sørg Hansen og kom rundt på de store herregårde på Fyn, hvor de mange malerier må have gjort et indtryk. Han begyndte nu for alvor at tegne og male. Al den fritid, jeg havde til rådighed, ud over en arbejdsdag fra 5:30 morgen til 8 aften, skulle bruges på at tegne og male efter naturen, som det hed. Sommerdagene var der godt for slag i, for vi var tidligt oppe, og på strejftog i omegnen fik vi for det meste gjort et par tegninger af landskaber eller dyr, inden vi klokken 5:30 stillede til kaffe. Morgenvasken blev sløjfet, sommeraftenerne var lyse og klare, der var tid til både at tegne og male. Hvor mange solnedgange og måneskinsbilleder blev der ikke fabrikeret i de år? For at kunne komme tidligt op, indførte vi at ligge uden dyne, kun dække til med et lagen, så var vi sikre på at vågne ved 3:30-4-tiden, fordi vi frøs. I vinterhalvåret fulgtes Fritz Syberg og Peter Hansen til København. Efter et kort ophold på Det Kongelige Kunstakademi i 1883-84 begyndte han at følge undervisningen på Kunstnernes Studieskole under Christian Sartmann, hvor Peter Hansen også gik. Her mødte Fritz Syberg og Peter Hansen købmandssønnen Johannes Larsen fra Kattemene, og de 3 blev hovedkernen i gruppen af kunstnere, der blev kendt under navnet Fynboerne. I sommerperioderne frem til 1885 arbejdede Fritz Syberg for mesterhuset og sparede op. I vinterperioderne gik han på Sartmanns skole helt frem til 1891. For at få økonomien til at hænge sammen, begyndte han at undervise kvindelige kunstnere. I 1885 havde han undervist Alhed Varberg, senere Larsen, og hendes søstre, og i 1886 underviste han på Sartmanns anbefaling en ung pige af det pænere borgerskab, Petrine Døhle. Syberg indførte hende i male- og tegneteknikker, og han malede også et lille lyrisk maleri af hende. Billedet En malerinde viser den unge Petrine siddende med sit lille stafeli og sin malerkasse på skødet. Det er lidt upraktisk placeret ovenpå den sarte, stribede, lyseblå kjole. Det er tydeligt, at der her er tale om en ung pige af det bedre borgerskab, og ikke en bondepige eller en professionel malerinde. Fritz Sybergs liv er i disse år delt mellem København og Faaborg. Han tegnede og malede landskaber fra omkring Faaborg og arbejdede med lys og skygge og med landskabets flader. Han arbejdede med landskabstypernes forskellighed og med sollysets påvirkning på landskaber under de forskellige årstider. Et lille billede fra 1890 til 91, novembersol, viser på fineste vis, hvordan Syberg brugte det, han havde lært på Sartmanns skole, samtidig med, at hans eget talent tydeligt kommer til udtryk. Som titlen antyder, er det en hyldest til den sol, som trods novemberværet stadig har magt til at varme, og som lader sit skarpe lys skinne på plovfure og på gårdbygning. Forrest i billedet ses den vinterklare, forarbejdede jord med dybe, fede plovfure og blåtonede skygger. De hvide gårdbygninger lyser blændende imod den brune jord og de mørke, bruntonede stråtag. Paletten er snæver med toner af mange brune nuancer, som går over i det okkerfarvede, og som står i kontrast til den sarte, lyseblå himmel, der ses øverst i den sidste fjerdedel af billedet. Den blå tone korresponderer med nuancerne af blåt på de rimfrostbelagte stråtage i skyggen,
ligesom marinfrosten har lagt en lyseblå dyne over de sidste rester af kålen i køkkenhaven. Billedet er både jordnært og poetisk, kraftfuldt og nænsomt malet på samme tid, og udtrykker Fritz Sybergs store talent. I 1894 skiftede Fritz Syberg sig med datteren Anna fra Mesterhuset, og hans motiver fra den sidste halvdel af 90'erne kredser om hjemmet i Svanninge, hvor han og Anna lejede sig ind. Han begyndte at bruge Anna som model, hvor hun kan følges fra ung pige og ung mor til moden kvinde med erfaring. Ligesom han malede hende, når hun malede. Kvinden som kunstnerisk, skabende menneske blev et motiv Syberg herefter vender tilbage til igen og igen. Familielivet med Anna og den hastigt voksende børneflok blev en del af motivkredsen, som Syberg gengav, både igennem hastigt nedfældet tegninger, akvareller og oliemalerier. Billederne fortæller om hverdagens lykke og glæden over at have et hjem, og Fritz Syberg giver samtidig beskueren et indblik i hverdagslivet i et kunstnerhjem for over 100 år siden. Mens Anna og Fritz boede i Svanninge, var det iblandt morænebakkerne i omegnen, hvor han fandt sine motiver, og nogle meget smukke landskabsbilleder blev skabt i denne periode. Fynboerne malede stort set aldrig udsigter med oprindelig eller vild natur. Fynboerne, såvel som Fritz Syberg, malede mennesker, der var aktivt til stede i landskabet, og de malede de mennesker, de så. De lokale, deres egne venner, under arbejdet. Fritz Sybergs landskaber fra Svanninge Bakker viser både en bevidsthed om den geologiske langstrakte tid, hvordan istidens gletsjer har presset jorden i bakkernes form, og den kulturhistoriske tid hen over de forskellige århundreder, hvordan mennesker har skabt jorddigerne til græsning af dyr og har anlagt veje og bebyggelse. Samtidig viser Fritz Syberg den korte, cykliske tid, årstidens skiften med menneskelig forandring af jorden, der pløjes, sås, høstes og sankes. Landskabsbilleder kan inddeles i to billedformer, hvor man ser henholdsvis det dyrkede landskab og det autentiske, uberørte landskab, som Svanninge Bakker også repræsenterer. Fritz Syberg arbejdede med begge former for landskab, og i sidste halvdel af 1890'erne malede han skitser og akvareller fra Svanninge Bakker, der blev oplæg for det monumentale aftenleg i Svanninge Bakker fra 1900. Maleriet viser en skumringstid lige før solen går ned, og i landskabet ses dansende og lejende kale og piger. Fritz Syberg fortalte år senere i sine erindringer: "Når aftenerne i september begyndte at blive lange, samles vi ofte, enten i lågen eller ude på marken, som er tider en stor skare, når alle nabogårdens kale og piger mødte op. Vi dansede runddans og legede, som det hed. Anden musik end vores sang havde vi ikke." Maleriet refererer til guldaldermalerne og til romantikken, og kan måske opfattes som en æra, der er ved at være forbi. Man står på overgangen til et nyt århundrede, og tiden med kalene og pigerne på gården er ved at være til ende. Industrialiseringen er i fuld gang, og folk flytter fra land til by. Solnedgang kunne ses som et bekræftelse på afslutningen af en tid, det gamle århundrede. Samtidig ser man et landskab under forvandling. Store dele af Svanninge Bakker blev opkøbt og beplantet med fyrretræer og frugttræer, hvilket ændrede landskabet drastisk. Fritz Syberg og Johannes Larsen var gode venner og tog ofte på ture, hvor de delte inspiration og malede. Under sådan en tur fandt Syberg en gammel gård til salg, lidt uden for Kerteminde, og i et brev fra den 8. september 1901 skrev han til Anna: "Kære lille høns, jeg kommer hjem på torsdag, enten jeg så bliver færdig eller ej. Nu længes jeg for meget efter jer. Det er blot en halv time solskin klokken 4 om eftermiddagen, som jeg venter på, for at kunne få væringerbilledet gjort. Jeg fandt et motiv nede i en gammel bondehave i Kærby. Gården, den hører til, er ubeboet, og både den og haven er dejlige. Gamle frugttræer og smukt anlagt. Gården er i samme stil som Anders Nielsens stuehus, men stråtægt og mindre, og hele redeligheden med have og samt er at få til købs for 3.000 kroner. Havde den dog blot ligget i Svanninge." I 1902 købte familien Syberg gården, selvom den ikke lå i Svanninge, og flyttede til Kærby ved Kerteminde. Fra Pilegården, som stedet blev kaldt,
havde Syberg udsigt til det vidtstrakte landskab med pilehegn og stynede popler, og her fandt han utallige motiver. Havet ved Fyns Hoved og Kerteminde, som han allerede havde været fascineret af under besøg hos Johannes Larsen, gengav han ligeledes gentagne gange. Stranden, skibene, børn der bader, både der går ud af havnen, motiverne var utallige. I 1908 fik familien to små hytter opført ved Fyns Hoved. Her boede de så med den efterhånden talrige børneflok i sommerne fra 1908 til 1910. Og Fritz Syberg fandt motiver i sommerens hverdage og refererede senere til sommeren 1910 som den store sommer. Samme år besluttede Mads Rasmussen, at han ville have en kunstsamling og et museum, og han ville satse på den gruppe af malere, som blev kaldt for Fynbomalerne. Mads Rasmussen bad nogle af Fynbomalerne om at danne en indkøbskomité, som kunne købe ind på hans vegne. Fritz Syberg var en del af denne komité og solgte pænt til museet. Derudover havde en udstilling i København også været en succes, så familien Syberg fik råd til at tage til Italien, noget de længe havde haft ønske om. De bosatte sig i Pisa og endte med at blive der i 3 år. I Italien malede Fritz Syberg kun med akvarel. Han malede sarkofagrelieffer, han malede familiens dagligdag, og han malede landskabs- og bybilleder fra Pisa og omegn. Måske var akvarelmaleriet en måde at komme videre på. Måske var han kørt fast med det tunge oliemaleri. Og med akvarellen kunne Syberg arbejde med lys og med skygge, som han var optaget af. Samtidig han var nødt til at mestre teknikken, fordi der ikke er nogen mulighed for fortrydelse. Når vandfarven først er placeret på papiret, kan man ikke fjerne den eller male over den, uden at det ødelægger eller påvirker papiret og den allerede pålagte farve. Fritz Syberg arbejdede i 7-årsperioder, og med turen til Italien begyndte han en ny periode. Han havde solgt godt, og blev anerkendt, og alligevel valgte han så at lægge det medie, som gav ham en indtægt på hylden, for at eksperimentere og prøve sig frem med akvarellens teknik. I malerier som Dødens Komme, baseret på H.C. Andersens eventyr, Historien om en moder, hvor Anna også er brugt som model, viser Syberg os, at han kender til den anden side af lykken ved en familie. Man kan miste de kære, man har. Og dette skulle han selv komme til at opleve. I foråret 1914 blev Anna syg, og de mavesmerter, hun havde døjet med igennem flere år, viste sig at være gallesten, som hun skulle opereres for. Operationen slog fejl, og Anna døde få dage efter fra det yngste barn Rappe, som var under 1 år gammel. Fritz Syberg stod nu alene med 7 børn. Hans og Basse, de 2 ældste, kunne klare sig selv og hjælpe til, men familielykken var borte. Fritz Syberg skrev i sit brev til sin gode ven, Johannes V. Jensen. Noget af det sidste, Anna sagde, var, hvis jeg nu dør, så er det godt for mig at vide, at du kan være både fader og moder for børnene. Det er mig ikke klart, hvad jeg følte ved de ord, og som jeg slet ikke kunne svare på. Jeg blev slået af den alvor, den sorgløshed og selvundervurdering, der kom frem deri. Først i 1916 begyndte Fritz Syberg på et selvportræt i olie. Billedet er malet med sikre og med hurtige laserede strøg. Billedet har en skitseagtig karakter, som kan tilskrives akvarelteknikken her overført til oliemalingen. Under de fine lag af oliemaling skimtes blyantskitsen, ligesom man flere steder ser lavet struktur. Billedets tydelige tilblivelse er med til at give maleriet den kraft, som udstråler af dette nærmest ikoniske billede af en mand, der kigger ind i lærret og ud af lærret, på sig selv og på beskueren. Ansigtet er detaljeret malet, trods de hurtige strøg. Øjnene ligger delvist i skygge under den hvide sommerhat, men kigger ud på beskueren med et fast blik. Og der ligger et bedrøvet eller et beslutsomt drag om munden. Fritz Syberg er her en voksen mand, prøvet af livet, og han gjorde sig måske klar til at starte en ny 7-års maleperiode. Først året efter, i 1917, overgav Syberg sig helt og gik tilbage til at male med olie, men det skete med en fornyet kraft, som han havde lært af den næsten 7-årige lange periode med akvarellens teknikker, en viden, som han kunne overføre til oliemaleriet. Samtidig var han bevidst og påvirket af de yngre malers malemåde, især af Harald Kirsing. Jeg har aldrig forstået, hvad det er for en drift, der driver malere fra den ene egn til den anden for at finde noget at male. Mig er der altid gået omvendt, har jeg først fået fat i et sted,
kommer jeg egentlig aldrig mere fra det. Til gengæld synes jeg, at emnerne er, hvor man selv er. Landskaberne omkring Pilegården og omegnen af Kerteminde blev Sybergs motiver. Fra omkring 1920 begyndte han at male store, åbne, lysmættede landskaber, hvor han forenede letheden, han havde lært igennem årene med akvarelmaleriet, med oliefarvenes tyngde og dybde. Han var bundet til de samme motiver, men malede dem under de forskellige årstider og var optaget af lysets påvirkning af landskabet. Dette ses på Junimorgen, som blev malet fra 1921 til 1924. Syberg arbejdede ofte med store lærreder ude ved selve motivet, og her havde fået det store lærred på næsten 1,5 meter gange 2 meter slæbt ud tæt på Pilegården og bundet fast til en pæl, som han brugte i stedet for staffeli. Han fik sit motiv skitseret, måske liggende på knæ, som han ofte gjorde, og arbejdede så på det flere morgener ude på stedet. Derefter arbejdede han på det i 3 år i sit atelier, og var alligevel i stand til at beholde en friskhed og lethed i billedet. Fritz Syberg var i sit maleri kommet frem til en æstetisk billedvirkning, hvor det virker som han forlod det sete og gik ind og arbejdede maleriet og motivet, så billedet fik sit eget liv. Han arbejdede som han altid havde gjort, fra tidlig morgen, arbejdede på sine værker, der godt kunne stå i atelieret i flere år, før han var tilfreds med dem. Han malede de samme motiver og landskaber, omegnen af Pilegård, haven med familie, børn, og senere haven ved vintertid, et foretrukket motiv. Syberg behøvede ikke at flytte sig langt, eller rejse for at finde sine motiver, og som han selv forklarede, der sker så meget i naturen, ja bare i min egen have, at man dagligt står over for nye oplevelser. De samme motiver blev brugt som en fordybelse, hvor motivet var indgangen til billedets eget liv. I et interview udtalte Fritz Syberg, men ser de, jeg maler for at male. Når jeg har kæmpet mig færdigt med et billede, og ikke mener at kunne få mere ud af det, så har jeg også selv fået noget ud af det, og bekymrer mig ikke mere om det. På sine ældre dage fandt Syberg det ikke længere nødvendigt at klæde om, når han skulle interviewes. Klædt i en strikket sweater, landsbyskrædder, bukser og træsko blev han for evigt af fotografer. Behovene blev skåret væk til stor forundring for omverdenen, da Syberg tjente godt på sine billeder. Trods velstand og gæstfrihed og den store familie, skar Syberg sine egne behov ned og levede helt basalt. Jævn kost, destilleret vand og praktisk tøj. Det vigtigste var maleriet. Syberg vendte tilbage til sit eget udgangspunkt, levede næsten som da han var barn i fattigdom, men han havde været igennem et eventyr. Han fik aldrig skiftet sin ham, det lykkedes først for hans børn, men han havde opnået det vigtigste for ham. Som han sagde i et interview, det eneste, der har optaget mig stærkt og vedvarende, er at blive kunstner.